Bare at nogen har plaster her, knækker den nej. Nej. Kære mor, kære far, I vil ikke have nogen sang? Så må jeg jo selv synge en. Nej. Nå, okay. Prøv så ikke bare den tale, eller hvad? Nu når jeg har ordet, nu har jeg ikke nogen... Så jeg ikke afbrudt min mor og moster. Ja, det er selvfølgelig... Det kan jeg selvfølgelig. Godt så. Kæreste mor, kæreste far, hvor er det dejligt, at jeg stadig jer har. Over alderdommen, den ikke... Nej, det skulle du vist have skrevet lidt mere på derhjemme, tror jeg. Jo, hvorfor er I negative? Kom on, mand. Han har ord. Tak, far. Tak, far. Hvad skal vi lave så? Jeg synes, du skal tage det spise. Skal vi det? Ja. Ja. Men det meget aktuelle, det er jo egentlig, at man lige så godt høre, at jeg var der ikke, men hvor har I egentlig mødt hinanden? I Aarhus. Det er jo kort. Var det det? Ja, jeg er også bedst, du kan ved altid. Jeg husker det ikke. Og der mødte jeg da ikke ham. Hvem mødte du så? Jeg var ikke på mus. Du var på ferie med mig, og der var Leis hjemme, og I kærte og I fjernede, og Leif siger til dig, Grete, vil du vente på mig, eller vil du vente og giftes med mig, når du bliver stor nok? Men vi gjorde det alligevel. Ja, det gjorde I. Det var nemlig der, I mødte hinanden. Nå, ja, det må jeg sige. Det var hun sødt på. De er ikke bare slet ikke huske Okay, så ved vi jo da det. Ja. Ja, det har jeg så ikke hørt før. Nej. Så var du heller ikke født. Nej, det var jeg jo så ikke. Så videre. Tak, mor. Så er der sådan en ting, I er rigtig, rigtig gode til. Det skal I jo have at vide, ikke? Det er, I er jo rigtig gode til at glæde os andre. Er vi det? Ja, det synes jeg. I er rigtig gode med gaver. Altså, bare lige for at leve på navnet, ikke? Altså, prøv lige at tænke på Michael, Sten har nyt godt af, Anne-Marie har nyt godt af, Tom, Karoline, Nadja, Mikkel, Debbie, Michelle, og jeg vil ikke huske den. Det var bare på navnet, ikke? Camilla og Anja, Kim og mig, inklusiv. Ja, vi har altid været gode til at få gaver af jer. Det er rigtig godt. Så er der lige en ting, jeg gerne vil have at vide. Af dem, jeg lige har nævnt, nu håber jeg, du hører rigtig godt efter. Der er 2 personer, der skiller sig rigtig godt ud. Vil du svare på det? Vil du have en livlig en? Jeg kunne ikke finde et legetøjskatalog. Og jeg var gået tør for penge. Men jeg skal jo ikke have noget. Nej. Men det siger jo stadig ikke noget. Hvem var man godt kunne give et legetøjskatalog? Michael, kunne du godt lige få et legetøjskatalog? Ja, det. Han sidder der. Kim. Det var Kim. Det var lige, hvad han havde ønsket sig. Jeg kan også huske dengang, hvor... Den anden, ikke også? Øjeblik, mor. Hvad? Jeg kan også huske dengang, hvor jeg fandt et legetøjskatalog og så viste det og pegede på en ting. Den kunne jeg godt tænke mig til jul. Der gik ikke mere end 10 minutter, så kom hun tilbage med en lille pakke, hvor jeg pakkede op. Så var den klippet ud, og værsgo, så kunne du få den. Det kan jeg også godt huske. Den anden person, der vil jeg fraråde for eftertiden, lad være med at give penge. Hvad med det? Det gør det andet, så. Hun sidder dernede. Det er Karoline. Jeg har sgu aldrig givet penge. Jo.
Det bliver også frarådet. Jo. Rigtigt. For hun smider den ud. Ja, det gør hun. Ja, Det er rigtigt. hun har ikke noget at bruge penge til. Nej. Så lad være med det. Det er rigtigt. Ja, det kan jeg godt huske. Så er det næsten, det klarer de jo ikke særlig godt med. Så det er jo 0 point. Der var ingen gaver, der udløste her. Det var bare ærgerligt. Det næste er sådan set lidt til far. Der vil jeg godt have 2 hint til ham. Og man kan fortælle historien. Du får 2 ting. Du får en pakke lakridsknopperen og skoknopperen. Hvad er det? Far. Ja, det kan jeg, det er godt. Det skal jeg love dig med. Ja. Må vi høre historien? Jeg har aldrig læst på lov. Hun bad mig om at gå ned i hendes snørbånd. Så spurgte, skal det være sort, eller skal det være farve? Det var lige bare ikke. Så gik ned i hendes par sorte. Hvem var hunden? Det er mig. Nå. Ja. Han købte et par. Ja. Men det var sådan nogen. Det var ikke slemt forskel. Jeg vil ikke fortælle jer, hvem der var sur, vel? Når man har lyst til lakrids, så er der ikke så meget ved sådan en skosnopper. Så vidt jeg husker, blev jeg jaget mere bygget. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad det gjorde. Det gjorde jeg. Men det er jo, det var til dig, far. Den får du.